Vi ser ofte besøgende og turister i Grønland. Ofte kender vi også nogen, der er op og arbejder eller bor et års tid. Men det er sjældent, vi møder en lille dansk familie, der er flyttet til en meget lille bygd i Nordgrønland med lige godt 45 indbyggere. I november måned tog vi en tur derop for at få deres historie. Når vores sol er blevet borte, vinternatten bryder frem. Hej, hej, og velkommen. Jeg hedder Harald, jeg er 49 år, og jeg er flyttet til Ugradut her i 2007, sammen med Lena og Nicoline. Vi er på skolen, og jeg er rigtig glad for det. Inden da, der boede vi i Lulisætter i Græsingjængerit. Men vi har lyst til at prøve noget helt nyt, og så lære lidt mere af sproget også. Og så flyttede vi her til Ugradut først for 1 år, så 2 år, så 3 år, og nu er vi i gang med 4. år. Så ser vi, hvad der sker. Vi bor 45 herude i bygden. Og vi snakker om, måske der er 150-200 hunde. Det er sådan lidt forskelligt efter, hvor mange valpe der er. Man kommer rigtig tæt på hinanden herude. Vi er ligesom en stor kollektiv. Og vi passer på hinanden og åbner hjemmene for hinanden og er gode med hinanden. Noget af det bedste ved at bo her, det er naturen og det er den tæthed. Altså, man lærer hinanden at kende. Altså, børnene, familierne. Altså, det er dejligt. En almindelig familie har 15-18 hunde, fordi at man er med i det her årlige hundeslædevedløb. Og det er noget af det, man går allermest op i. Der bliver kæmpet, og der bliver trænet, og det er helt vildt. Det er sammenlignet som i Danmark med, altså kører du i en Skoda, eller kører du Rolls Royce? Det får du at vide til foråret, når der er hundeslædevedløb. Altså her i bygden, der er ikke nogen, der er ensomme i julen. Det findes simpelthen ikke. Fordi alle har åbnet hjemmene for hinanden. Og alle har dækket op til kaffe hele julen, når man kan komme ind og få kaffe. Og det er rigtig dejligt. Man kan godt risikere at komme ind og få kaffe, hvor dem, man er hos, de er et andet sted at få kaffe. Men sådan er det. Vi vil gerne sende en julehilsen til vores store børn i Danmark. Maja og Rasmus og David og deres kærester. Og til mine søskende og vores familie og mine forældre. Ja. Og så håber vi, at der kommer en hel masse i februar, når jeg bliver 50. Glæder